Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig denne støvle fra Ricosta. Her er vi fat i en super god vinterstøvle, som hver eneste gang man går, så blinker den her op ad siden ved dragen. Så den har lige en flot drage her på siden. Den laver den her flotte mørkeblå farve, og så er der noget limegrøn detaljer på. Ser solen, så er den også helt limegrøn. God profil, så man står ordentligt fast. Og så har den meget bløde og stødabsorberende såler. Nem at komme i med to velstrømme. Kan åbnes godt op her, og indvendigt kan vi se, at der er uldfor hele vejen ned igennem støvlen, og så har den også en uldsål i. Den her støvle er lavet til normal og smalt fod, og den kan strammes rigtig godt ind, hvis man har en dreng, der har et ret tyndt ben heroppe foran. Der er tekstmembran i, så den er vandtæt, og så er den ellers også bare rigtig god, åndbar og varm. Har lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig, eller kig forbi.